Det bog, jeg er ved at skrive, har som arbejdstitel Global Retskultur. Og ideen i den er jo, at jurister i dag har behov for en meget bredere viden, end de havde tidligere. I gamle dage så var jura grundlæggende en national beskæftigelse, og det er det for så vidt stadigvæk. Det handler om retten i Danmark. Men vi lever nu i en internationaliseret og globaliseret verden, og det betyder også, at ret skal forstås i en langt bredere sammenhæng end tidligere. I gamle dage vidste jurister under tiden noget om engelsk ret, måske vidste de også noget om tysk ret, og at det var anderledes. Og det var for så vidt også tilstrækkeligt som et internationalt udblik. Den øvrige verden, det var ikke noget, man kiggede på. Men i dag ser det jo helt anderledes ud. De erfaringer, vi har, den verden, vi lever i, er jo bestemt af, hvad der foregår i lande, som ligger os langt fjernere end bare det Europa, som vi tidligere og som vi også i dag er en del af. Hvad der sker ved den amerikanske højesteret er interessant. I Sydafrika har man gennemgået en meget vigtig proces, og der sker spændende ting omkring forfatningsforholdene. Kina bruser frem som et væsentligt land, og skal man som jurist være med her, må man også forstå, hvad det er for omstændigheder, der gør, og hvordan det er, Kina bygger et nyt retssystem op. Indien er et andet land, som bliver forbindelse med, hvad der foregår her mellem hinduer og muslimer, hvad ret de har. Og i det hele taget, islamisk ret som et fænomen, er jo noget, jurister møder på en helt anden måde, end de gør tidligere. Så den bog, den handler altså om, at vi nu har brug for denne langt bredere horisont for at forstå retten som fænomen i det 21. århundrede, som man jo også kalder for juristernes århundrede. Men det juristernes århundrede er altså et århundrede, når det gælder juraen, som ingen grænser kender, men som i virkeligheden omfatter hele verden. Det er tænkt, denne bog, som en lærebog for juridiske studerende på faget retshistorie, som vi opfatter bredere som et kulturfag, end bare sådan noget, der har med Danmarks historie at gøre. Men det er tanken at skrive den, således at den henvender sig til enhver, der har blik for, at retten, juraen, faktisk spiller en meget væsentlig rolle som en drivkraft i vores dages verden, og som også har et blik for, at jura, det er altså for godt til, at man bare kan overlade det til juristerne. Jura er et kulturfænomen. Skal man forstå, hvad der foregår i verden? Skal man forstå andres jura? Må man også forstå, at det som tilsyneladende kan være noget ensartet, samme type af regler, dem møder man i forskellige kulturer med forskellige forudsætninger. Og skal man rigtig forstå, hvad det er, der foregår, ja, så er det også et kendskab til disse forudsætninger, som er vigtigt. Ret og kultur hænger sammen, og det er det, denne bog vil pege på.